første klasse. Så blev det onsdag, og i dag skal vi arbejde videre i matematikbogen. Man arbejder i 20 minutter med opgaven, efter jeg er færdig med at forklare. Hvis man ikke er færdig med siden, så stopper man alligevel efter de 20 minutter. Hvis man er færdig før de 20 minutter er gået, så arbejder man videre i Piranha eller går ind på Matematikfisser, indtil de 20 minutter er gået. Så, men lige nu skal I alle sammen finde matematikbogen side 72, altså side 7.2. Værsgo, jeg finder den også. Sådan, her var den. Og i dag skal vi arbejde med biler. Og her er bare rigtig mange forskellige biler. Se, der er små biler, og der er store kassevogne. Og jeg ved, at der er nogle af drengene, der synes, det her det bliver en sjov opgave, fordi I kan godt lide biler. Der er også forskellige farver. Der er grå biler og hvide biler og røde biler og blå biler og sorte biler. Og der er bare mange forskellige biler. Her der skal man tælle, hvor mange af de små røde biler der er. De små hvide biler, sorte biler, blå biler og grå biler. Så skal vi tælle kassevogne bagefter. For det er jo ikke helt det samme. Dem skal man først tælle, hvor mange der er af. Så hvis vi starter med de små røde biler. Og I kan se, matematisk kan man lige sætte ring om, så man ikke kommer til at tælle nogen flere gange. Hvis man er rigtig smart, så sætter man også ring om. Ligesom matematisk har gjort. Sådan. Nå, vi starter med de små røde. Der var 1. Og man kan gå systematisk til værks. 2. Hov, er det der? Det må næsten være en kassevogn. 2. Og den der, det er også en kassevogn. 3. 4. 5. 6. 6 af de små røde biler. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Så skal vi tælle de små hvide biler. Det kan I jo gøre selv. Og man skal lige være lidt vågen, fordi det kan godt være lidt svært at se forskel på de hvide biler og på de grå biler. Så vær lidt vågen på det. Her nede, der har matematisk talt, at der var 6 af de små røde biler. Så vi har faktisk talt rigtigt. Så har han skrevet 6 her, plus. Så har han fundet ud af, at der er 10 af de røde kassevogne. Så han har skrevet plus 10. Og så har han skrevet lige med. Så skal I finde ud af, hvad 6 plus 10 giver. Det samme skal I gøre med. Og alle de andre stykker hele vejen ned her. Herover der er der tegnet nogle forskellige biler. Der var 6 af de røde biler. Så er der 8 af de blå biler. Og så har I fundet ud af, hvor mange der er de andre. Og det skal I også plusse sammen. Og det samme med de store kassevogne hernede. Til sidst skal I plusse alle stykkerne sammen og skrive er lige med herude. Og hvad det så giver herude. Ikke? Til sidst så skal I selv tegne nogle forskellige farver af bilerne eller kassevogne, I vil prøve at plusse sammen. Og se hvad det så giver. Så det er spændende. I skal bruge 20 minutter. Og når de 20 minutter er gået, skal I ikke arbejde mere. Så må man se, om man bliver færdig. Og så samler man op på fredag, hvor man får lov til at lave de stykker, man ikke har nået i løbet af ugen. Så rigtig god fornøjelse. Og så ses vi igen i morgen. Hej hej.